Hvis vi kigger på den lineære metode, så ligger det lidt i navnet, hvordan afskrivningen eller værditabet forekommer. Det vil sige, at det forekommer lineært, så afskrivningen eller værditabet er lige stort hen over hvert år, så man forventer, at aktivet har en levetid. Hvis vi tager et eksempel, så kigger vi på en eller anden investering, der har en købspris på 100.000 kroner. Hvis aktivet, investeringen, har en levetid på 5 år, så siger vi simpelthen, at vi tager købsprisen på 100.000, dividerer med 5 år, og så vil det sige, at vi kan få lov til at trække 20.000 kroner fra årligt i afskrivninger. Når vi så er nået til år 5, og hvis vi antager, at der ikke er nogen form for gensalgsværdi, det vil sige en skrapværdi eller en skrotværdi, kunne vi også kalde det, så vil det sige, at prisen eller værdien til allersidst ved udløbet af levetiden er altså 0. Kigger vi over til højre, kan vi altså se, at vi starter med, at aktiet har en værdi på 100.000. Vi ved, at afskrivningen den er på 20, så ultimo år 1, der ender vi altså på 80.000 kroner. Derfor starter værdien primo år 2, altså mere værd de 80.000 kroner, som det lukkede første år af med. Igen bliver det forringet med 20.000 kroner, så i år 2 til sidst, altså ultimo, ender vi på en samlet værdi af 60.000 kroner, og vi har nu i løbet af år 2 trukket 20.000 fra i afskrivninger. Vi fortsætter den her linje, indtil vi rammer år 0, eller rettere år 5, hvor værdien bliver 0, og dermed har vi altså fuldt ud afskrevet hele aktivet. Det var alt for den her gang. Mit navn er som altid Carsten Rasmussen. Ha' en god dag.